Hej alle sammen. Hej og velkommen til Vanes lejeverden. Ja, her leger jeg og han spiller lidt sjov, så velkommen til det. Ja, nu sidder I jo rigtig dejligt og godt der. Ja, og gør klar til den spændende film, som jeg nu vil præsentere jer. Og den kigger vi bare ind i min lille kugle, så vil filmen selvfølgelig starte. Så rigtig god fornøjelse, der kommer til at ske rigtig mange spændende og sjove her i Vanes lejeverden. Ja! Ja, vi har jo fundet en person hængende død. Ja. Hans navn det er... jeg tror, jeg har fået papiret. Hans navn det er René Lund. Han er desværre død. Skudt. Eller hvad man kan sige, eller... Ja, de er i gang med at undersøge nogen. Nogle mener så, at han er stukket ihjel. Nogle mener, at han er skudt. Det finder de ud af, når de har fundet de rigtige spor. Ja. Men ja, I kender mig jo godt. Det er mig med alle mulige forskellige udsendende. Nogen kender mig måske med sådan her. Ja, det er sådan mere sådan, man skal holde øje med folk og håber, de gør det rigtige og ikke det forkerte. Så har vi sådan en lille hat på her. Eller, håber jeg at her. Så har vi sådan en hat på her. Det er jo vigtigt, at vi sådan... Med omgivet. Jeg regner i hvert fald ikke med, at det er mig, der skal tage den her sag. Jeg regner med, at det er en af mine kolleger, men hvis det bliver sådan, så kan det godt være, at det er mig, der bliver sat ind, som skal tage den her sag. Det regner jeg godt nok ikke med. Men vi får se. Hvordan går det om her, René her? Altså, det vi kan sige nu her, det er i hvert fald, at René... det mener jeg i hvert fald har hængt dig i. I hvert fald i 2 dage, sådan cirka 2 døgn, før man faktisk har fundet ham ind i fyret. De mener, at han er blevet smidt i fyret, og så har han faktisk blevet brændt derinde, sammen med hans tøj. Og det eneste, der hang jo, det er hans kæledragt. Så hvorfor, at gerningsmanden har taget kæledragten af ham? Det er egentlig sådan set, hvad det er for et fodaftryk. Det kan være gerningsmanden, men det kan jo også være, at René har været oppe og slås med gerningsmanden, og så har han blødt, og så er han kommet til at træde i sit eget blod. Blodet det er i hvert fald at gøre næste, det kan vi i hvert fald sige om det. Så dødsårsagen er i hvert fald en knivstik og stikken. Men de skal lige bruge lidt mere tid for at være helt sikre, men det er i hvert fald det, de kan i hvert fald kunne udelukke lige nu i hvert fald. Så, men mødet er hævet. Jeg skal videre. Jeg har andre ting, jeg skal lave. Jeg skal tilbage til min kontor, hvor jeg lige skal have styr på de her ting.